Lad os lige prøve at præsentere, hvem det er, vi skal se i det her heat. På bane nummer 1 i grønt, der har vi studenterlaget. På bane nummer 2, økonomisk forening. Bane nummer 3, Profus. Og på bane nummer 4, Biceps Maximus. Og så har vi fået en klarmelding, og igen, vi tæller ned fra 3 og starter på go. 3, 2, 1, go! Økonomerne kommer godt fra start. Økonomerne er først oppe i vandet. Og så skal der drikkes. Det gik hurtigt. Så skal der spinnes. Studenterlaget så ud som om, de var ved at miste balancen, men nej, de er faktisk først. Ja, de er altså lige. Det er meget, meget tæt. Profus er lidt bagud. Nej, var det lige præcis. Præcis, 3 lige skift. Ja, det er på millimeter, det her. Ser ud som om Biceps Maximus er hurtig på denne her anden tur. De er lige akkurat først op i vandet. Så skal der drikkes. Profus en lille smule bagud efter første tur. Nej, der bliver spændet hurtigt fra idræt, fra Biceps Maximus. Til gengæld meget, meget tæt på et styrt. Åh, det er lidt vaklende fra Biceps Maximus. Lidt zigzag kurs. Ja, ja, de klarer den, men stadigvæk. Konkurs er for os nu. Et super godt skifte for økonomerne her. Økonomisk forening i spidsen. Det er økonomisk forening, det er Biceps Maximus. I et tæt opgør lige nu, hvem kommer først i båden. Det gør økonomerne, men det er millisekunder. Stadig lige, det er godt rodet tilbage der. Af Biceps Maximus. Og der vil være kollision. Det bliver drabeligt spændende, det her. Mellem økonomerne og Biceps Maximus. Og studenterlaget er også stadig med. Den mindste fejl, den vil altså blive meget, meget dyr. Så fik vi økonomerne i båden. Konkurs er afsted. Biceps Maximus kæmpede lige for at holde balancen. Økonomerne med et nyt godt skifte. Ja, rigtig godt skifte. Og de pisker bølger i vandet. Konkurs lægger til Kaj. Kæmper der med sidelinjen. Den kostede lidt. Det er altså finalerunden nu. Det ser godt ud for økonomisk forening, det her. Det ser rigtig godt ud. Øj, han skal lige finde balancen og båden. Det lykkedes. Økonomisk bliver hentet nu. Biceps Maximus. Det bliver en meget, meget tæt spurt, det her. Det bliver på målfoto, det her. Mellem økonomerne og idræt. Det er økonomisk forening, der vinder. Økonomisk forening er i finalen. Men vanvittigt tæt. Sejr til de grønne fra økonomisk forening. Og de grønne faner vejer smukt. Biceps Maximus, sidste års nummer 2, altså sendt ud her i indledende runde. Men det var så tæt, som det overhovedet kunne være. Ej, et virkelig, virkelig flot heat. Betydeligt tættere end det første heat. Kanon højt niveau. Nå, sejt. Så vi har altså
økonomisk forening i finalen mod Umbi. Umbilicus. Efter et super tæt og underholdende andet heat.